Ved et årsskifte er det almindeligt, at man ligesom stopper op og ser lidt tilbage på de år, der er gået, hvad der er passeret. Og det vil vi også gøre i dag, fordi vi har taget op til borgmesteren, Joy Mogensen, her i Roskilde. Velkommen. Og vil snakke lidt bedre om, hvordan det er gået i Roskilde. Men jeg vil også godt tale lidt med dig om det netop overståede kommunalvalg, som jo virkelig var et flot valg for dig. Jeg vil gerne ønske dig tillykke med det. Så derfor siger vi velkommen her til borgmesterkontoret. Og det er jo sådan, at du var borgmester i 2,5 år, hvor du bare, undskyld udtrykket, overtog efter Poul Linder Nielsen. Men altså, som sagt, ved det netop afholdte kommunalvalg, opnåede du et personligt stemmetal på 11.548, og det må jo siges at være ganske flot. Og hvis vi skal sætte det i perspektiv til Roskilde, så var det faktisk sådan, at hver fjerde borger satte et kryds ved dig personligt. Så nu kan man sige, nu er du rigtig valgt borgmester. Hvordan følte du det for 2,5 år siden, da du overtog borgmesterposten, hvis du ser det i forhold til nu, hvor du er valgt? Ja. Jamen, de er begge to meget store begivenheder. Og det er klart, at både den tillid, der blev vist mig dengang for 2,5 år siden, fra mit partis side, fra byrådets side, og også den modtagelse, jeg oplevede at få, når jeg kom ud i kommunen. Den var rigtig overvældende for 2,5 år siden. Og så var jeg jo selvfølgelig rigtig, rigtig spændt på, hvordan ville det så gå nu, hvor at jeg for første gang skulle stå som borgmesterkandidat ved valget. Det har givet mange spændte nætter og mange tanker igennem lang tid om, hvordan jeg skulle gør mig fortjent til at fortsat have borgernes tillid. Og derfor tror jeg, at det er tirsdag den 19. november. Det er nok en af de længste dage i mit liv. Fordi at jeg var jo meget, meget spændt på at se, hvad resultatet. Hvad ville folk så sige til mit arbejde? Ja. Og der var det en meget, meget stor oplevelse, og jeg er stadigvæk utrolig, jeg kan næsten ikke tale om det uden at blive sådan lidt berørt af det, at det var utrolig overvældende, og jeg tror ikke, man kan sige nok, hvor meget energi det giver os at få sådan en tilkendegivelse af, at folk gerne vil se, hvad er det så, du har at byde på, Joy, fordi du startede OK, vi vil gerne se mere, og det er jeg meget opmærksom på, at selvfølgelig så var valget jo lidt en eksamen for mig i forhold til de ting, jeg har fået lov at prøve af de 2,5 år. Men det er jo nu, jeg skal leve op til tilliden. Og det er jeg fuld af. Det glæder jeg mig til at komme i gang med. Eller jeg er allerede i gang med at lægge mange planer for, hvordan at vi skal blive ved med at bringe Roskilde Kommune fremad. For det er jo det handler om. Ja, det skal vi også snakke lidt om. Men der var også en anden meget fin ting, nemlig det, at disse her valgresultater viste, at du har formået at samle de tre kommuner, Jyllinge, Viby og Roskilde, som en politisk kommune. Forstået på den måde, at stemmerne er spredt ud over hele kommunen. Altså, det tror jeg nu ikke er min fortjeneste alene, men tak for bemærkningen, fordi at det er i hvert fald noget, som jeg også selv har haft meget fokus på og har prøvet at have, ja, også meget gerne vil være med til at fremme, at vi ser os selv som en samlet kommune. Der skal ikke være forskel på, hvor man bor henne. Byrådet, kommunen skal have det samme fokus på, at man har nære lokale tilbud, der tager hensyn til der, hvor man nu er i livet, de drømme, de ambitioner, man har, eller de problemer, man har brug for hjælp til at få løst. Men jeg opfatter nu det som værende meget i forlængelse af det arbejde, som Poul Linder også har haft. Og vi har også haft nogle store innovationsprojekter med Zebraby og andet, hvor vi som byråd samlet har gået ind og har været med til at løfte det her fokus. Så det er meget vigtigt, især i en sammenlægningskommune. Fordi nu nævner du selv det med Zebrabyerne, fordi nu har jeg jo sådan ligesom været lidt ude i områderne, hvor man har hørt de sige, jamen vi føler os udkant, og vi føler os, jeg ved ikke om man skal sige glemt, men altså det viser det her jo, at I har formået at... De håber selvfølgelig også ude i udkantsområderne, at I nu lever op til det. Altså for mig at se, at der skal der jo ikke være nogen områder i Roskilde Kommune, der føler sig som udkant. Og jeg oplever også lidt, især her i valgkampen, at man siger det også lidt for at holde os politikere op på, at man ikke må blive udkant. Jeg plejer at sige, at hver eneste lokalsamfund i Roskilde Kommune er jo centrum for de liv, der leves der.
Og det er sådan, jeg ser de forskellige lokalsamfund. At det kan godt være i forhold til sådan kommunekortet, at der er noget, der er sådan nord og syd og midt. Men de liv, der leves, har jo altid centrum der, hvor at man har sit hjem. Og det er det, vi som kommune skal være med til at skabe nogle gode rammer for. Det er den hverdag, der leves hver eneste morgen, når vi stopper og går på arbejde eller i skole. Ja, for det er jo klart, en så stor kommune som Roskilde har jo også et stort areal. Og det vil jo sige, at der er x antal kilometer ude i yderområderne. Og det er jo det, nogen måske har følt det. Men hvis vi bliver ved med netop at have fokus på, det er de levede liv. Altså det er den hverdag, hvor folk gerne vil have nogle gode foreninger at gå til fodbold, eller nogle sociale foreninger, eller ja, hvor der er nogle institutioner, det kan være børneinstitutioner eller andet, som er tæt på, som man føler, at det netop bakker op om det liv, man gerne vil leve. Så har vi mange stærke centre i Roskilde Kommune, og det synes jeg er helt fantastisk at komme rundt og mærke, at her er der altså ikke nogen mindre lokalsamfund, der syner hen. Sørme nej, når man tager ud ligegyldigt, hvor stor et lokalsamfund det er, jamen så er der folk i Roskilde Kommune, som kan og vil, og det er en kæmpe styrke for kommunen. Det er jeg utrolig stolt af som borgmester at have oplevet de sidste 2,5 år. Jeg ser frem til at komme ud og snakke med endnu flere af de her ildsjæle, for det er jo dem, der også i høj grad er med til at gøre Roskilde Kommune stærk og vil hjælpe os videre de næste 4 år. For det var jo sådan inden valget, der lå det jo egentlig ikke til, at Socialdemokratiet skulle have et så godt valg. Hvorfor tror du, det er lykkedes jer her i Roskilde netop at få så godt et valg? Det er jo et stort spørgsmål, jeg bliver tit stillet de her spørgsmål. Hvordan ser du dig selv i forhold til landspolitik? Men altså, selvfølgelig følger jeg med i landspolitik, og selvfølgelig har jeg jo også holdninger til, hvad mit parti burde gøre, og hvad jeg måske synes, de også gør forkert. Men jeg har jo valgt at lægge mit... Altså det, hvor jeg brænder for at gøre en forskel, det er jo det lokalsamfund, som jeg er så stolt af at høre hjemme i, og som jeg brænder for at gøre en forskel for. Så jeg håber, og jeg synes også, at man kan se, ikke kun i Roskilde Kommune, men også i andre kommuner, at borgerne i Danmark er egentlig ret kloge, og de kan godt se forskel på, hvad er det, man har ansvar for lokalt, og hvad er det, man har ansvar for nationalt. Og man kan godt mene noget forskelligt om partiernes agerende i de forskellige ansvarsområder, de har. Ja, fordi der har jeg netop også læst, at tog du jo standpunkt med hensyn til betalingsringen, hvor du sagde her på Roskilde, sådan skal det være. Hvordan havde du det med det? Jamen, det er klart, at når man vælger at tage sådan en kamp med sit eget parti et eller andet sted, så er det da ikke noget, man gør overilet. Og det, jeg har gjort det med betalingsring, jeg har gjort det med dagpengene, jeg har gjort det med hele trafikprioriteringen, hvor jeg jo synes, at der skal stærkere forbindelser til Roskilde. Vi er et stort trafikknudepunkt på Sjælland. Men når jeg har gjort det, så er det jo netop været, fordi jeg brænder for at styrke det her lokalområde. Jeg synes, at det er spændende at have fokus på de levede liv, og det er der, hvor jeg føler, at jeg kan gøre en forskel. Og hvis det nogle gange kræver, at jeg også skal tage nogle opgør med mit eget parti, jamen så gør jeg det. Fordi at vi skal leve op til det potentiale, vi har som lokalsamfund. Og det kræver, at vi står sammen og er en stærk stemme for, hvordan vi bringer det her lokalsamfund videre. Jo, netop her ved der overståede kommunalvalg, der kom der jo en del nye medlemmer i byrådet, og jeg har set, at det kommenteret på den måde, at der er 2 grupper. Men da du blev valgt til borgmester, var det et enigt byråd, der valgte dig. Hvordan har du det med det? Jamen, det har været meget vigtigt for mig, at uanset i virkeligheden, hvordan valget faldt ud, hvis så det faldt ud på en måde, så at det var mig, der fik lov og mulighed for at sidde for bordenden ved konstitueringsforhandlingerne, så vil jeg gerne tilbyde alle partier noget, en rolle, et ansvarsområde for Roskilde Kommune. Fordi uanset størrelse på partier, jamen så tror jeg, det er vigtigt, hvis vi skal have et samarbejdende byråd, at alle har en rolle, alle har et ansvar. Der er ikke nogen af de 31 mennesker, der er blevet valgt til byrådet, som ikke er stillet op, netop fordi de brænder for at gøre en forskel. Og det vil jeg gerne give dem muligheden for, fordi at hvis alle har et ansvar, hvis alle har en rolle at spille, så tror jeg også på, at vi bliver bedre til at finde de der fælles ting, hvor vi bliver enige om, det her,
Det er vigtigt for Roskilde Kommune, så her taler vi med en fælles stemme, en stærk stemme, uanset om vi så nogle gange også skal gå imod vores partier på landsplan. Men det er den måde, vi kan rykke Roskilde Kommune fremad, bakke op om vores erhvervsliv, bakke op om vores foreninger, bakke op om vores borgere. Ja. Jeg så også, at der var udtalt, at I har en aftale om, at nu vil I udvikle, fortsætte den udvikling, der er i gang med kommunen. Kan du sige lidt om det? Ja, altså det er klart, at vi har jo rigtig mange spændende projekter i støbescenen omkring byudvikling. Vi har en helhedsplan for Jyllinge. Vi har lige købt Farmakosmosgrunden i Viby, som skal danne sådan, hvad kan man sige, centrum for hele udviklingen af Viby. Vi har hele Stændertorvs, altså få styrket bymidten i Roskilde, få lagt de sidste planer også for Tre Kroners udvikling, Risø Park, og så hele her syd for byen med hele festival- og eventområdet, hvor der kommer til at ske rigtig mange spændende ting her i de kommende år. Og det kræver netop, at vi arbejder sammen som byrådet. En anden stor udfordring, vi har, det er jo folkeskolen, men også en rigtig stor mulighed, ser jeg den som. Fordi at, selvom netop det er en udfordring, fordi vi skal på et år faktisk markant ændre. Vi kommer slet ikke til, altså, jeg tror slet ikke, at egentlig der er nogen, der helt har forstået, hvor meget folkeskolen kommer til at forandre sig. Hver eneste dag, når jeg taler med lærere eller forældre, jamen, så opdager man jo hele tiden, gud, jamen, det her, det skal jo også ændre sig. Det er en kæmpe omstilling, vi skal igennem. Og det bliver også et af de områder, som jeg kommer til at have rigtig meget fokus på, fordi at vores børn fortjener den bedste start i livet, og den bedste måde, vi kan gøre det på, det er ved at give dem en god uddannelse. Ja, for det her, jeg har også tænkt, vi skulle tale lidt om, fordi når I har konstitueret jer, så laver I jo nogle udvalg, der har I nogle stående udvalg, og så har I i det her nye byråd to udvalg, et erhvervsudvalg og så netop folkeskolereformen. Der har I lavet udvalg, hvor I ønsker, at der skal være personer udefra, der skal være med i udvalget. Hvis vi nu tager erhvervsudvalget, hvorfor har I valgt den konstruktion? Ja, altså erhvervsudvalget har jo i det sidste år fungeret sådan lidt midlertidigt, hvor jeg gerne ville prøve det af. Det har jo været, hvis vi vil skabe arbejdspladser, og det skal vi, og skabe vækst, det har vi brug for. Jamen, så er det vigtigt, at det ikke er noget, vi tror, at vi kan gøre som kommune alene. Det er noget, vi skal gøre i et partnerskab med erhvervslivet. Derfor har vi prøvet det af. Jeg synes, det har fungeret rigtig godt. Og med konstitueringsaftalen, der har vi så netop valgt at sige, at det udvalg skal fortsætte i hele næste periode, hvor der sidder repræsentanter fra byrådet sammen med repræsentanter fra forskellige dele af erhvervslivet, og netop har fokus på, hvordan skaber vi vækst, hvordan skaber vi arbejdspladser, hvordan skaber vi mere turisme, gang i Roskilde Kommune, arbejdspladser. Og det samme med folkeskolereformen, det er jo så helt nyt, det har vi ikke prøvet før, og på så stort et, hvad kan man sige, et kerneserviceområde, altså hvor det jo er kommunen, det er jo kommunen, der er ansvarlig for skolerne, men også her, der var det vigtigt for mig, at vi også her rækker hånden ud mod lærerne, mod pædagogerne, mod foreningslivet, mod erhvervslivet, mod klubberne, SFO'erne og siger, vi kan ikke gøre det her uden jeres hjælp. Der er mange, der tit også sådan, altså også når du sådan lidt spørger til, jamen, hvad er det, du gør personligt? Jeg er meget opmærksom på, at jeg kan gøre meget som borgmester, og det lægger jeg mig meget i selen for at leve op til det ansvar. Men hvis vi virkelig skal bringe Roskilde Kommune videre fremad, jamen så kræver det, at hele byrådet samarbejder om det, og at hele byrådet samarbejder med hele kommunen. Og det er det, som det her nye folkeskoleudvalg med repræsentanter fra hele lokalsamfundet også er udtryk for. Vi har en unik chance, men det stiller også nogle krav til os alle sammen. Forældre, elever skal også være repræsenteret. Hvis vi sætter os ned om et bord, ser hinanden i øjnene og siger, skal vi ikke blive enige om, at nu skal vi skabe den bedste skole for vores børn. Det er den bedste garanti, vi kan give dem for, at de får et godt liv. Så tror jeg på, at vi kan komme rigtig langt. For det kan jo ikke komme overraskende, at der jo har været en hel del skæveri, også om klubbernes fremtid på grund af ændringen. Hvad sker der der, tror du? Jamen det er klart, at vi har jo haft nogle rigtig stærke klubber i Roskilde Kommune. Og dem skal vi jo værne om. De ting, de kan. Jeg tror slet ikke, at altså, med mindre man har været derude, hvor at ens barn virkelig har haft brug for hjælp, så tror jeg, at der er mange af os, der ikke sådan virkeligheden har så meget viden og bevidsthed om, hvor stort et arbejde
klubberne egentlig ligger. Jeg har prøvet at sætte mig meget ind i det her på det seneste, og jeg har så meget respekt for det kæmpe sociale arbejde. Nu skal vi finde en ny måde at få alle de ting, klubberne kan, til at arbejde sammen med det, skolerne kan, og det pædagogerne i børneinstitutionerne kan, og altså få skabt et sammenhængende børneliv. De har rigtig meget at byde på, men vi bliver også nødt til, ja, i virkeligheden, at finde en ny måde at bringe alle deres kompetencer i spil på, fordi der er rigtig meget af det, de har gjort nu, som de skal blive ved med at gøre, men det bliver en helt ny ramme. Og det er også derfor, at det har været vigtigt at for mig, at de også fik en markant stemme i det her udvalg. Det får de igennem Bubble, og også at der kommer også en repræsentant for klublederne og SFO-lederne til at være med omkring bordet. Jeg får bare sådan det, jeg fornemmer. Klub Kildegård, jeg synes, det er fantastisk. Og det var også børnehaven. Altså man hører jo røster, de er jo virkelig bekymret derude, så der er noget at gå i gang med. Så var der lige, jeg synes, vi skal høre to ord om Risø Park. Det er jo også inde i erhvervsgruppen. Ja, hvad kan man vente der? Ja, jeg nævnte den lige kort, fordi det er jo et af de store gode nyheder, vi fik inden for det sidste år, at vi endelig nu har fået fingerplanen revideret efter mange års arbejde. Det var jo helt afgørende for, at vi kan få bygget den her nye erhvervspark ude ved siden af Risø. Nu er vi nået dertil, at vi i virkeligheden i det næste år, altså det kommende års tid, skulle være klar til at sætte første spadestik i jorden. Og så er det jo ikke fordi, at så fra den ene dag til den anden, så står den der. Men det bliver også mange års kontinuerligt fokus på at fortælle, hvad er det for nogle helt unikke kompetencer, de har derude. Hvad er det for et forskermiljø, man som virksomhed kan komme tæt på og være med til at udvikle sine produkter i samarbejde med. Jeg tror, at det bliver et af de helt store erhvervsprojekter for Roskilde Kommune i nyere tid i virkeligheden. Jeg har set mange stærke som enkelt virksomheder vokse op i Roskilde Kommune, men det her projekt har jo netop fokus på også at samle mange forskellige virksomheder og så skabe den her synergi, altså samspillet sammen med et af vores forskerinstitutioner. Det bliver rigtig spændende. Ja, fordi der er også sådan, så er der i forbindelse med det har der også været en hel del snak om trafikken, busser og sådan noget i forbindelse med Risø Park. Og i det hele taget kan vi jo lige godt få et par ord om, hvad skal vi sige, trafik og parkeringsproblemerne i Roskilde. Ja, altså det er klart, at vi har jo måttet love for at få lov til at lave den her erhvervsudvikling ved Risø. Den ligger jo langt væk fra stationerne og motorvejene, som jo ellers er der, staten vil have, at erhvervsudviklingen helst skal ske. Så vi har lovet ministeriet, at vi til gengæld skal lave nogle rigtig gode trafikforbindelser. Og når man kigger på, hvad vækstmulighederne er i Roskilde Kommune, altså mulighederne for at skabe arbejdspladser, så hænger det jo i høj grad sammen med, at virksomhederne har mulighed for at kunne komme til og fra både hovedstaden, men også ud i landet, og at de har mulighed for at rekruttere medarbejdere, der så også skal kunne komme til og fra Roskilde, fra hovedstaden eller fra resten af Sjælland. Sådan så at få styrket vores togforbindelser, især nu, hvor banen over Køge jo rykker nærmere hver eneste år, jamen så skal vi sikre, at vi stadigvæk har de faste afgange og gode, godt med sædepladser. Der er allerede i dag mangel på sædepladser, så i flere sædepladser vil i virkeligheden være at foretrække. Og så også netop, at vores vejnetværk bliver udbygget. Vi har fået udvidelsen af motorvejen, men der er stadigvæk problemer på vores indfaldsvej til Roskilde, men også både nord og syd på. Nede i Viby ville det jo være rigtig dejligt med en ny jernbaneoverskæring, sådan så at den her tunnel ikke hele tiden var flaskehals i forhold til trafikken rundt om Viby. Der er lige en anden ting. Hvorfor beholdt man ikke den togplads ude ved Læreborg Læ? Den der midlertidige station, man havde lavet derude, ja. Det var jo ellers... Altså det er jo staten, der lavede den midlertidigt, fordi der var vedligeholdelsesarbejde på Kalundborgbanen. Det var aldrig meningen, at den skulle blive der, men vi brugte den jo her fra Roskilde Byråd til netop at sige, nu har vi
eksemplet. Nu kan vi vise, hvor mange der faktisk ville bruge sådan en station. Og det har den været rigtig, rigtig god til. Den har simpelthen været starten på en dialog, vi nu har med DSB og Transportministeriet om, jamen, hvad ville egentlig mulighederne være ved sådan en station? Men den får man altså ikke, den får man ikke lige startet op heller fra den ene dag til den anden. Vi skal bare blive ved med at holde presset og holde fokus på, jamen fra statens side ønsker man jo også at gøre noget ved trængselsproblemerne inde i hovedstaden. Der sidder der også mange Roskildeborgere fast. Den rigtige løsning er ikke at tale betalingsring, men den rigtige løsning kunne være at gøre det lettere, at gøre det billigere, gøre det mere bekvemt, og måske sætte bilen inden man når ind til der, hvor det stopper til, for eksempel ved Roskilde Vest, og så tage toget ind. Men, Hvordan går det med de her parkeringspladser i Roskilde i fremtiden, tror du? Fordi det er og bliver et kæmpe problem. Det er klart, at vi får ikke løst op for hele parkeringssituationen i Roskilde, før vi finder en måde at få skabt flere parkeringspladser. Der er rigtig, rigtig mange muligheder, som jeg ser det. Der er hele Ny Østergade, altså projektet. Det er også det tidligere Røde Port-projekt. Der er mulighed for at skabe flere P-pladser. Lige nu er vi i gang med at omorganisere P-pladsen ved museet, altså nede på Sankt Olsstræde. Og der kan vi simpelthen også gøre noget ved vores eksisterende P-pladser. Vi har også bedt forvaltningen om at arbejde videre med et parkeringshus på Sortebrødre Plads. Og hvis vi virkelig skal løse op for parkeringssituationen, så kræver det flere parkeringspladser. Ja. I kender problemet, og I har en opgave. Vi har mange opgaver, jeg skal også. Men det er bestemt også en af de vigtige, fordi at trafikken er så altafgørende. Roskilde blev kåret som Danmarks bedste handelsby. Et af de kritikpunkter, der var i den undersøgelse, var faktisk parkeringssituationen. Og det er jo rigtig mange arbejdspladser, der også ligger i handelslivet, så vi skal gøre, hvad vi kan for Vi skal lige høre, så er der jo hele projektet Musicon og den nye, hvad skal vi sige, det nye område i Darup. Hvad er jeres plan med det? Altså Musicon, det bliver jo et byudviklingsprojekt med boliger, med kulturelle institutioner, med uddannelsesinstitutioner og med erhverv. Det kører faktisk rigtig godt. Teknisk skole er nu åbnet, Raballerparken fungerer, vi er i gang med at lave lokalplaner, så der kan komme flere boliger og erhverv derude. Rockmuseet, højskolen er i gang. På den anden side af motorvejen, der har vi jo så hele råstofområdet, festivalområdet, eventområdet, idrætslivets faciliteter. Og der har vi også lavet en samlet plan, der går ud på, at lige nu bliver der jo gravet grus derude. Men når firmaerne er færdige med at grave grus, så kommer de jo tit til os som kommune og siger, nu reetablerer vi området, hvad skal der så ske med det? Og der, i stedet for at lave sådan nogle delprojekter for hvert enkelt område, så har vi prøvet nu at lave en samlet plan, der siger, jamen sådan et råstofområde, vi kan jo se Hedeland, det kan ikke blive til et byudviklingsområde. Jorden er porøs og forskellige, altså højdeforskelle og andet, man skal tage hensyn til, men vi kunne lave et rigtig flot rekreativt område for hele Sydbyen, altså hele den sydlige del af Roskilde. Og det kommer vi til langsomt at arbejde hen imod i samarbejde med råstoffirmaerne. Altså sådan, så når de fylder jorden op igen, jamen så prøver vi på at samarbejde om, at de gør det på en måde, der gør, at det kan blive et flot landskab. Ja, jeg bliver lige nødt til også at spørge dig, fordi her på det sidste er der jo kommet en hel debat omkring Nationalparken, om fredning og alt det der. Hvad er Roskilde Kommunes holdning til det? Ja, altså Roskilde Kommune er jo en af de bærende kommuner i Nationalparken. Ja. Men jeg synes, det er vigtigt at holde de sager, der er omkring fredninger i virkeligheden. Altså, de har ikke noget med Nationalparken at gøre. Jeg kan godt forstå, hvorfor de lodsejere, som bliver berørt både af fredninger og Nationalparken, tænker, kommer de her fredninger nu på grund af Nationalparken? Men det gør de altså ikke. Det er fredninger, som kommer fra forskellige andre sager. Nogle af sagerne er jo startet blandt andet for at, sige, at det her område må man ikke tage med ind til grusgravning. Altså, hvordan kan man sige, holde det fri af grusgravning. Så der er andre ting, der er motiverende for det. Og det er også vigtigt at sige, at Nationalparken, der har vi jo sagt, at der er ikke nogen ting, der måske, som ikke sker
gennem frivillige aftaler. Der er ikke nogen regler, som gælder inden for parken, som ikke også gælder uden for parken. Sådan, så jeg ser rigtig mange muligheder for lodsejerne også for at profilere deres produkter og få hjælp til nogle af de problemer, de har i dag med, hvorfor kan vi ikke lave stier, sådan, så folk ikke går ind over vores jord. Jamen, der kan Nationalparken faktisk gå ind og hjælpe. Hvad med turisterne? Nu skal I jo renovere torvet, og nu har I lavet det gamle rådhus. Hvad er ideen med det? Jamen, ideen med Stændertorvet og hele det gamle rådhus og åbne det op, det er jo, at vi gerne vil have en styrket bymidte for Roskilde, sådan så det er en spændende, det er en flot bymidte at færdes i. Det er vigtigt for turister, det er vigtigt for de handlende. Nu ser vi også, at Domkirken er i gang med at lave det hele formidlingscenter. Det kommer til at spille rigtig godt sammen. Museet bygger om, laver ny indgang, så vi får et stærkt kulturstrøg. Vikingeskibsmuseet arbejder hen imod en renovering, sådan så at det også bliver endnu mere spændende at komme derned. Nye, et mere moderne udstillingsfaciliteter. Det er jo en måde hele tiden at sige, ja, vi har nogle stærke institutioner i Roskilde, men derfor må vi jo ikke hvile på laurbærrene. Vi skal jo blive ved med at bygge videre på dem, sådan så at vi får den vækst, vi får de turister, som jo også er med til at drive vores handelsliv, vores hoteller og andet. Ja. Roskilde Kommune har jo flere gange sådan været fremme og blive udnævnt til god handelsby og så videre, og nu er I på vej til at blive udvalgt til idrætsby. Hvad ligger der bag det? Altså, det er jo faktisk tredje gang, at vi er nomineret til årets idrætskommune. Ja. Og det betyder jo, at vi de sidste 2 år har været i top 3 i Danmark. Ja. Og nu håber vi jo så på, at tredje gang ligesom bliver lykkens gang. Vi er samtidig også blevet nomineret til årets bredde idrætskommune, og jeg ser det jo som et resultat af, at vi igennem de seneste år har haft øget fokus på, at vi som kommune, det er jo ikke os, der skaber idrætslivet, det er de frivillige foreninger, men vi kan som kommune bakke op om dem og være med til at gøre det lettere for dem at blive endnu stærkere. Og det er det, som jeg meget, også når jeg læser indstillingerne, det er det, folk er begyndt at lægge mærke til. Hov, i Roskilde Kommune, Da de holdt op med at lege smagsdommer, men de er med til i virkeligheden at gøre det lidt lettere forhåbentlig for foreningerne. Jeg synes faktisk, at idrætsforeningerne fortjener, at vi ikke længere kun ligger i top 3, men faktisk får de her priser, for de gør et helt enormt arbejde. Ja, det vil jeg også sige. Ja. I det hele taget, ungdomsarbejde, ungdomslivet her i Roskilde, det er jo eminent. Og hvorfor tror du, det er det? Jamen, det kunne slet ikke være, som det var, hvis netop ikke der var så mange ildsjæle, som gik ind og sagde, jamen, vi vil gerne være noget for andres børn, vi vil gerne arrangere træningsture, vi vil gerne arrangere også alt det sociale omkring. Det er jo det, der er med til at motivere de unge, tænker jeg, at de får et stærkt fællesskab, hvor de bliver udfordret, men hvor de også føler, at de har lidt en stødpude til, når livet er svært, jamen så har de et sted, hvor de kan komme, og hvor der er nogen, der tror på dem, men også forventer noget af dem. Men sådan institutioner, dels som festivalen, og det er jo noget af det, der har været rigtig igangsættende. Ja, ja. Det er jo så også meget på det kulturelle område, men vi har et rigtig stærkt fritidsliv, vi har nogle rigtig stærke boligområder, vi skal også styrke vores erhvervsliv, så vi har de arbejdspladser, der er med til at finansiere det hele. Det har vi alle muligheder for. Nu skal vi bare få arbejdet sammen om at få kommunen videre. Hvad er din forventning til det nye år? Min forventning er, at vi får lagt et rigtig godt grundlag for det nye byråds arbejde. Vi får kigget hinanden i øjnene og sagt, nu er valgkampen slut. Nu skal vi lægge nogle fælles mål for den her kommune. Borgerne har givet os en opgave. Den skal vi leve op til. Ja, men jeg vil ønske jer held og lykke med det og sige tak for det, du vil medvirke, og rigtig glædelig jul. I lige måde.